Mulighed for straffespark. Fløjtet for straffespark mod Kurt Hansen. Og den finske dommer var ikke i tvivl, pegede med det samme på straffesparkpletten. Straffespark efter kun godt 5-6 minutter spil. Og hvem skal sparke det? Det ser ud til, at det skal være Per Røntved. Den 27-årige Per Røntved, nummer 7 her. En af Werder Bremens allerbedste spillere. Spiller i aften sin 31. landskamp, 27 år. Så skal vi have målmanden tilbage på mållinjen. Og så er der fløjtet. Og ingen diskussion. Sikkert spark. Ingen chance for målmanden. Danmark foran 1-0. Per Røntved scorede sikkert på straffesparket. Så er den der. Ja. Og det var Kurt Hansen, der scorede på en dejlig centring. Hovedstød Danmark foran med 2-0. Og der er spillet godt 35 minutter. Ligger godt. Dejligt fyldt. Værsgod. Og så er stillingen 3-0. Og det var Heino Hansen, der sørgede for det tredje danske pletskud.